Det her er den største weed-operation i hele GTA 5 Online. Og den stinker, ligesom jeg gør til GTA 5 Online. Jeg har købt alle opgraderingerne, fordi jeg synes, det gik psykopat langsomt. Og lige nu har vi halv supplies. Jeg har restocket den en gang. Og stock også cirka halv og halv. Stock lige nu står til at have en værdi af 100 små 13.000 dollars. Men når jeg går herind og siger sell stock, så kan man vi kan sælge til noget, der hedder Foxen Enterprises Limited til næsten 170.000 dollars. Så det tænker jeg, vi skal finde ud af, hvad forskellen er i dag, og hvordan vi rent faktisk kommer af med alt det stof, vi har produceret. Prøv at se, det fylder alt det her nu. Men vi er kun halvvejs. Der kan være meget, meget mere. Og ja, jeg har stået en del AFK i GTA 5 Online for at få det her op at køre. Men lige nu, der tænker jeg, at vi er nødt til at give dem noget mere tid. Det er Dorte her. Hun arbejder på højtryk. Hun har arbejdet non-stop i 3 dage. Du gør det pissegodt, Dorte. Det må jeg bare sige. Du har fået kollegaer også. Ham derovre, han var der også før. Det er ham her, han er ny. Hun har fået nye venner. Og de heroppe, de holder ikke pause. Jo, ham derovre gør. Men de her, de står bare piller frugterne fra... Jeg ved ikke helt. Det er åbenbart sådan, man gør. Så meget er jeg ikke inde i, hvordan sådan en operation er fungerer, vel? Men de piller frugterne fra hinanden. Men lige nu har vi mere presserende business at tage os af, fordi jeg har kun 4.412 kroner plus 2.000 i kontanter. Det er ikke nok. Det her er jo lidt Bent. Han er sikkerhedsvagt. Her er operationen. Yes, vi har sikkerhedsvagter nu, ikke også? Vi har sikkerhedsvagter nu. Man kan også blive raidet af politiet og sådan noget. Det ved jeg ikke, hvordan det fungerer. Men det er ikke nok. Vi skal bruge flere penge, så derfor så tænker jeg, at vi skal fortsætte med Los Santos Drug Wars-serien. Men inden vi gør det, så har vi noget, vi simpelthen er nødt til. Må jeg komme ind i min bil, eller? Fordi vi er en motorcykelbande. Og vi har ikke nogen motorcykler. What? Eller det vil sige, jeg er faktisk ikke 100% sikker på, at vi ikke har nogen motorcykler. For hvis jeg går ind i Motorcycle President, så siger vi management. Nej, return vehicle to storage. Okay, motorcycle person. Request motorcycle. The red bike. Så har vi faktisk en kværn. Okay, det vidste jeg ikke. What? 100p, vi skal lave stunts på det her tog, der lige kom tilfældigvis her, mand. Høj! Åh, det er så tæt på, mand. Okay, så skal vi lige have mere fart på her. Check this out. Okay, det var lort. Okay. We got this. Det er det togrøveri, mand. Yes, det er det, jeg altid drømte om. Okay. Vi skal lige finde et godt sted at lave togrøveri. Er klar? Here we go! Damn it! Here we go. Det tog tæt på, mand! Okay, nu kommer. Er I klar? Vi skal lige have tog lidt fremad. Og så er det nu! Damn it, mand! Fuldstændig umuligt, det her! Okay, jeg ser det. You ready for this? Høj. Kom her, tog! Yes, mand! Nej! Okay, vi venter med toget. Vi røver toget en anden dag. Jeg er død. Altid hjelm på, drenge. Altid hjelm på. Jeg kunne godt tænke mig en motorcykel, der står derhjemme i garagen. Og det her... Er det min nye motorcykel? Hvad står der på den? Saki... Det er min nu. Sådan der. Han går bare... Se, den er også meget federe. Den er meget hurtigere. Den kan vi godt lide. Sådan der. For jeg tror nemlig, vi kan parkere den her i garagen i klubhuset. Og så har jeg altid transportmiddel, jeg ikke skal ringe efter først. Så prøver vi lige med den her nu. Kan jeg smide den her ind i den, eller? Hvordan får min motorcykel hen? Hvad er det? Vehicle management... Empty... Manage vehicles... Hvordan får min motorcykel hen? Sådan! Man skal bare ramme den rigtige dør, ikke godt? Så har vi en fast motorcykel nu, tror jeg. Jeg tror, at den her, den bliver her for evigt nu, fordi vi har kørt den ind i garagen. Og mange siger, at man skal have forsikring. Jeg får alle mulige kontakter. Jeg er vild med, at I kommer med alle mulige hjælp til mig. Men lige den med forsikringen, den tror jeg altså ikke. Der er mange, der skriver, at man skal have forsikring på for at beholde køretøjerne. Men altså, jeg har ikke forsikring på min Saber. Jeg er en gangster. Jeg har ikke forsikring. Nej. Okay, så vi har motorcyklen nu. You're now riding your new favorite motorcycle. You gain a boost to your health regenerate, attack damage and defense. Okay, så det her, det er simpelthen min nye yndlingsmotorcykel, der er. Det har spillet lige besluttet sig for. Okay, fedt. Okay, men jeg tror bare, jeg kan ringe til Dax, og så få næste mission, vi skal have her. Hey, er min telefon en iFruit? Okay, request work. Yeah, let me get back to you. Hvad fanden skal det betyde? Let me get back to you. Skal jeg komme til dig, eller? Kan jeg bare ringe til dig? Nå, okay, så kunne jeg godt. Okay, how about we do the right thing for once and fuck up big pharma? Let's do it, man. Destroy the Meriwether transport. I'm gonna do that, man. Okay, den kommer faktisk kørende hernede, eller? Ah, den er lige der. Ah. Jeg troede, jeg skød. Nu skyder den. Hvordan skyder jeg? Hvordan er det? Hvorfor kan jeg ikke skyde? Hvad sker der?
Jeg ved ikke, hvad der skete der, Velspil. Hvorfor kunne jeg ikke skyde? Hvem vil donere en bil til godt formål? Dame? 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 En donere et stykke bil? Dame? Dame? Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Okay, here we go. Okay, så den nærmeste, det må være den der. Okay, så vi bare stjålet en eller anden mega langsom Subaru eller sådan noget skraldbil, det her. Skal en federe bil? Skal en hurtigere bil? Men lige nu skal vi... Slap af! Skal vi bare lige finde transporten. Den første transport. De kørte lige forbi mit klubhus. Så er der krig. Det betyder krig. 100p, det betyder krig. Jeg ser transporten nu. It's going crappy down. Okay. Okay, sådan der. Så, hvordan smadrer den så helt præcist? Kan jeg bruge den her? Okay, det er det. Hvorfor bliver jeg bare ved med at kaste den der? Sådan der. You destroyed a mother well. Yeah, okay. Okay, vi har smadret min bil! Goddammit. Slap. Kør lige ordentligt, mand. Okay, så det er en måde at smadre de der transporter på. Skal jeg smadre dem alle sammen? Jeg er så ikke sikker på, at jeg kommer til at have nok... Hold... Dame! Goddammit. Men inden vi fortsætter missionen, så har vi lige et lille pitstop. Jeg skal have mere ammo, og jeg har brug for flere penge, fordi der er en bestemt gun også, I har sagt, jeg skal købe, som jeg gerne vil købe. Men lige nu, der skal vi bare... Jeg skal ikke have sko, nej. Jeg skal have... Ammo! Så den er det, den jeg har. Jeg har extended clip til den. Jeg vil gerne have... Rounds. There we go. Skal bare max. 1000. Okay, det er max det der. Nice. Ses! Og få en vest også. Jeg tror ikke, jeg har nogen vest nemlig. Sådan. Ses! Okay, jeg ved ikke, hvordan vi endte med at køre mod trafikken her. Ikke så godt. Ikke så godt, men der er en transport lige længere fremme her. Så vi skal bare lige fremad, og så skal vi lige finde den. Skal bare lige over på den rigtige side af vejen her. Det vil være dejligt for alle parter her, tror jeg. Alright, den er lige her. It's right here, man. Den kører som død af helvede. Var det det, eller? Okay. Yes. Så hvis alle sammen lige slapper af. Får lige den der. Går jeg herover. Sådan. Okay. Og den her gang er min bil okay. Okay. Hvis I alle sammen lige kører pænt og slapper af, så sker der ikke noget. Vel? Slap af, mand. Ah! Hvad? Okay, hun er rimelig psykopat, den der. Jeg elsker, at vi har sprunget to biler i luften nu, og politiet er ikke kommet efter os endnu. De er bare sådan, det er bare en lørdag aften her. Okay, lad os lige se, hvor er den næste henne. Den næste er ude i vandet. Okay, vi tager den her ned i byen. Alright, alright. Jeg skal have en hurtigere bil, mand. Og en med lys på os. There we go, mand. Den der bil, du skal ikke blinke af mig. Den der bil har meget bedre forlygter end min. Fordi de er helt slukket min. Så vi tager den der. Det er ikke en bedstemorbil, det der, vel? Det er en Comkeen-bil. Så ses vi bare senere, dame. Tak for lån. Prøv at se, de her forlygter. De er markant bedre, ikke også? Wow. Right, den kører lige her fremme et eller andet sted. Er der sådan en, der skyder igen, eller? Den ser sjov ud. Okay, den ser lidt sjov ud, den der bil, jeg bare sige. Nu får den lige sådan en her. Ses. Yes. Og den der politiet er stadig efter, de er fuldstændig glade. Okay, nu skal vi til gengæld langt væk. De sidste to er helt deroppe, mand. Er den ene båd, eller hvad sker der? Hvorfor ringer Daxlo til mig? Vi har smadret nok biler nu, eller? Alright, vi har smadret nok biler nu. Nu skal vi bare smadre dem. Nice. Jeg synes, det er vildt så flot. GTA 5 stadig er. Altså her, hvor gammel er den nu? 11 år snart, eller sådan noget? 12 måske? Det er ret vildt. Jeg er ret imponeret over, både hvor godt det kører. Okay, det er også 13 år gammelt spil. Men, altså, hvor flot det stadigvæk er. Særligt her om natten. Jeg er med på, at man kan meget mere i dag. Men GTA 5 holder stadigvæk. Jeg skulle have været drejet der. Goddammit. Jeg er slap af. Okay. Vi er fremme nu. Hvis der er nogen, der sagde, at jeg har købt et dårligt placering til mit weed factory, ikke også? Så prøv at se den her. Langt ud, midt ud i ingenting, den er. Ja, der er nogen der. Sneaky piggy like. Sneaky piggy like. Oh. Okay, jeg skal også have noget cover. Jeg er næsten død, mand. Okay, fedt. God start, Comkeen. Ja, flot lavet. Sneaky piggy like. Du er død. Det er den der. Okay. De har TMG, der bare står og tømmer i mig, mand. Det er den der nede, ikke også? Prøv at se den der. Jeg kan ikke se den. Okay. Jeg kan se ham der. Okay. Jeg har kun 12 granater. Kan den komme hele vejen dernede? Det tager som nej, det der. Hvor er der en der? Okay, kan jeg tage den der bil og skyde de andre med? I'm gonna mess with you, man. Det er mit job. Kan jeg komme ind i den her bil? Ja. Okay, jeg kan ikke skyde i den, så er det lidt lige meget.
Jeg skal smadre alt det her, mand. Ja, tag lidt den der. Bum. Meriwether have called for reinforcements to help. Okay, super. Det er jo fantastisk. Får jeg også reinforcements, eller? Har du noget, jeg skal flytte mig herfra? De kommer sikkert dernede fra, gør de ikke? Den. Okay, super. Super. Det går ikke så godt lige nu. Det er lidt svært der. Der kommer helikopter og alt muligt nu, mand. Jeg vil klage for de mennesker, der bor her. Jeg er lige ved noget. Det her, det er ikke godt. Det her, det er ikke godt. Hvorfor kommer de ikke og hjælper mig, mand? What? Okay, helikopteren er nede nu. Fordi jeg var sindssygt god. Jeg er ingen idé, om de dør, de der. Det gør jeg i hvert fald. Jesus Christ, det er jo sindssygt, det her. Det kan ikke engang nå at respawn. Er det meningen? Okay, kan jeg bare smadre den der, eller? Og det er nok herinde, måske. Det var da ikke super. Fordi jeg kommer ikke til at have nok granater til det her, mand. Tag den der. Okay, fedt. Okay, jeg har target remaining 6. 4 granater tilbage. Og det ser ud som om, jeg mister noget tid lige nu. Okay, der er 2 i 1 der. Hvad sker der, hvis jeg ikke klarer den der? Okay, nu døde jeg selv jo. Okay, men jeg fik 2. Jeg mangler kun 2 targets. Der er 2 targets tilbage, og jeg har 7 sekunder tilbage. Seriøst. Are you kidding me? Mission over. God damn it. Okay, vi ringer lige til Jax. Godt. Han har en anden mission til mig, en jeg bedre kan klare, åbenbart. Skal jeg så lave hele denne her igen, eller? Der kunne da godt have stået der og tid på, så har det gjort mig mere umage. Okay, det er fint. Det kan vi godt. Kan jeg lige få en bil eller sådan noget? Alright, første skridt er at stjæle en postbil. Jeg kan godt lide, deres logo er, at vi prøver ikke at miste din pakke. Lidt ligesom PostNord. Okay, jeg har tænkt mig at tage den her postbil. Jeg ved, er de bevæbnet, dem her? I gotta go, man. I er bare ligeglade. Ses. Jeg har ikke tænkt mig at skyde en postmand, vel? Bare fordi jeg stjæler en lille bil. Så, so, you collected the postman? Yes, I did. I collected... Hvad så nu, Basman? Skal jeg smide en bombe på? Okay, så vi sætter en bombe på? Ja, en god plan. Mega god plan, mand. Ignition bomb koster 500. Den er låst. Den kan jeg ikke... Remote bomb, den tager vi. Er jeg sikker på, at du er sådan en bombe? Ja tak, det tror jeg faktisk nok, jeg er rimelig sikker på, at jeg gerne vil. Så det gør vi ikke også. Okay, så skal vi køre til Vargas Hideout. Nice, nemt. Hvorfor bipper den? Skal den bip? Nu stoppede den med at bip. Er det hey, jeg har fundet en uniform. Nice, som lige mig. Ej! Pas lige på, jeg har en bombe. Er banen af banen, posten skal frem. For rødt lys eller grønt lys, det er fuldstændig ligegyldigt. Posten skal frem, ikke også? Du vil gerne have din pakke, ikke også? Ja, ja. Så er du også lige holdt tilbage. Hvad er der, Axel, så? Dyt, jeg har en pakke. Yes, sneak. Så sneaker jeg away. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sneake her. De kan sgu da se mig her, kan de ikke? Jeg kan sgu da ikke komme forbi det her, mand. Okay, sådan. Okay. Okay, fedt. Super. Dejligt. Nice. Godt lavet. Ja tak, alle sammen. Nu skal jeg dræbe dem alle sammen. Hvor ser du der? God damn it. Jeg ved ikke engang, hvad det er, du skyder på. Ses. Hvad plukker de med, mand? Jeg har overhovedet kommet derind nu. Porten skulle da lukke nu, mand. Oh, hello. Oh, undskyld mig. Kan jeg komme ind her? Det er jo der er lukket, jo. Goddammit. Jeg har en pakke. Den skal springe bomben. Det er meget nemmere. Tag den her bombe. Og den der. Ja, prøv bare, mand. Tag den her. Er der flere, der vil skyde mig, eller? Ham der prøver. Okay, den er færdig nu. Hvordan springer de sidste ting i luften her? Seriøst? Nej, det vil jeg mene, jeg ikke gjorde. Okay, jeg kunne springe dem der. Og det er brandvæsenet, der kommer. Okay. Okay, jeg har 3 stjerner på mig nu. Lose the cops. Jeg har ikke nogen bil. Du er nødt til at stoppe den der bil. Jeg skal bruge den der bil, og skal nu. Christ on a cracker, man. Hvis der er noget ekspert i, så er der lose the cops. Er der noget med at ringe til Lester? Der er nogen, der skal ringe til Lester.
Lester. Detonate bomb! Damn it! Hey Lester, det kom Keen. Remove wanted level. Kan så ikke alligevel? Super, det er nok fordi vi er i gang med en mission. Ja, ses. Okay, har de set mig herinde? Er det her det perfekt? Okay, det er ikke. De har set mig. Ej, han kan se mig derfra, goddammit. Jeg er ekspert i at lose the cost. Prøv at se det her. Sådan der. Sådan, nu skal jeg bare ikke blive spottet af politiet. Jeg bruger for at gemme mig et sted. Undskyld mig, kan jeg gemme mig herinde, bros? Bros? Okay, jeg skal ikke gå i vejen, vel? Det her, det er det perfekte gemmested. Medmindre ham deres ven bliver sur nu, selvfølgelig. Det er også mulighed. Mission pass. Rival operation eliminated. Jeg har ikke penge til at betale min husleje, så jeg kan ikke tage et bad. Jeg bliver ikke smidt ud. Jeg kan bare ikke komme i bad. Jokes on them, man. Jeg går sgu da aldrig i bad. Kom op her, man. Nej. Bil, jeg føler ikke, vi skal herned. Mistakes were made. Okay, fint. Okay, vi har lavet næsten 2 missioner, så lad os hoppe og se, hvordan det går med vores weed farm. Og hvor mange penge, vi kan tjene der. Fordi vi tjener 25.000 på den anden. Lidt for sent, for jeg har ikke betalt husleje. Jeg har ikke betalt min mekaniker, så vi er en lille smule screwed lige nu. Men forhåbentlig, så er det bare et spørgsmål om top. Sælge alt mit weed, ikke også? Og så har vi kassen igen. Lad os prøve at se, hvor mange penge, der står på konto nu. 152.000, og vi er low på supplies. Lad os lige se, supplies koster ret meget. Vi kunne godt prøve at stjæle det. Lad os lige prøve at se, hvor meget det egentlig koster. Okay, så sell stock 228.000 til Foxen Enterprise. Lad os prøve at sælge det her. Largest sales, may require multiple vehicles. Ensure you have additional members. Hvad snakker du om? Så kan folk stjæle mit stof, eller? Okay, nu prøver vi lige. Så til sydlandet kan folk stjæle mit stof. Jeg har ikke nogen truck. Okay, så jeg skal køre dem her en af gangen. Oh god. Weed er den værste business, vi kunne have købt. Det vil jeg gerne medgive nu. Man kan jo ikke gøre den solo. Er der en bedre måde at gøre det her på? Global signal om 20 sekunder. Så kan folk bare komme og stjæle alt mit stof, eller? Oh god. Det her er en dårlig, dårlig idé. Okay, så nu kan alle bare komme og stjæle mit product, eller? Super. Dej, okay, I er nødt til at fortælle mig at gøre noget forkert lige nu. Kunne have gjort det her bedre? Fordi det her, den er en psykopat dårlig idé. Men mindre folk er ligeglade. Det kan godt bare sådan... Pff, så er det ikke, at de har stjælt om Kins dope, mand. Jeg kan ikke engang køre hurtigere end den der bil. Kunne ikke bare smide det hele ind i et bagagerum eller sådan noget, og så har vi kørt? Oh god, skal jeg køre motorcyklen herhen? Hvorfor er det, jeg ikke kører lastbilen derop? Helt seriøst. Ja, den er låst. Som om det plejer at være et problem, mand. I need this one. Yes, kan du give mig et lift? Okay, så kører jeg selv. Det er fint. Okay, det er sådan, jeg er ikke engang sikker på, at jeg har tid nok til at sælge det hele. Vi har kun en halv time. Faktisk har vi kun 24 minutter tilbage. Det betyder, at det har taget 6 minutter for mig at sælge én. Det skal jeg gøre 3 gange mere. Så der skal ikke gå meget galt. Så har vi heller ikke nok tid til det her. Okay, her den næste. Jeg er klar. Kør. Okay, det er lige gået op for mig nu, at det ikke er den samme lastbil, den jeg skal hen til. Det er en, der er endnu længere væk. Så, yes. Alright. Please, vær en hurtig bil hernede, jeg kan stjæle. Ej, det mener du ikke. Sådan der. Here we go. Delivery complete. Føler ikke, det her er en hurtig bil, det må jeg bare sige. Okay, tidsmæssigt holder vi lige præcis halvdelen af tiden gået nu her. Og vi er fremme ved nummer tre. Vi skal køre 2 mere. Så vores eneste håb her er, at de 2 sidste, vi skal aflevere, ikke er lige så langt væk som den her. Den her er lidt tættere på, men ikke meget. Det kan være, det her, der gør det, at vi ikke kan klare det. Vi har aldrig 2 nu, vi kommer til at aldrig 3. Og skal bare en hurtig bil til den sidste. Og så skal den sidste være tæt på, ellers så er det... Så tror jeg ikke, vi klarer den. Ej, nummer 3 er her et eller andet sted. Der. Hold nu op med det der. Helt seriøst. Det der, det har vi ikke tid til at spille. Okay, skal jeg have brugt en bil? Jeg skal bruge den der. Er den hurtig, den her? Det bliver et nej herfra. Det bliver et nej herfra. Jeg skal bruge en, der er hurtigere end det her spil. Det her var en dårlig dag. Jeg vil gerne over den rigtige side af vejbanen. There we go. Okay, jeg tænkte, der ville være flere biler, jeg kunne finde det om, men det var en dårlig dag. Finder vi en fed bil på vejen her, og så tager vi den. Vi har 10 minutter og 19 sekunder tilbage. Please, spil. Please. Giv mig en bil. Den er hurtigere, ikke også? Oh, nice. Den er endnu hurtigere. Okay, det er muligvis samme, men... Okay, fint nok. Sådan, i mindste, så skyder jeg ikke dig, vel? Slap af. Den sidste levering er 7,... det bliver knæbent, men jeg tror godt, vi kan klare den. Vi gør det. Jeg skal bare ikke dø. Eller lave noget dumt her. Okay, indtil videre er tiden meget fin, men nu begynder morgentrafikken også at være et problem. Altså, hvad sker der? Der var ikke alt det trafik før, der lavede de andre runs. Vi er 2,3 km derfra, og her er der en anden familie, der skal på ferie. Hallo?
Ikke nu, mens jeg kører her, vel? Goddammit, mand. Right. Der skal gå meget galt nu, for at vi ikke klarer det. Vi er under 1 kilometer. Vi har 5 minutter tilbage. Det er gået meget godt her til sidst. Så skal jeg bare lige ikke stoppe her. Sådan der. Det er lige hårdt et sted. Right over here someplace, man. Hvor er det henne? Det er dernede. Helt seriøst, spil. Hvordan? Jeg skal derind. What? Det har vi ikke tid til, det her. Åndssvagt GPS, der viser mig et forkert sted hen, mand. Ah, here we go. Jeg kommer med jeres weed. Jeg så alle sammen slappe af. You successfully delivered the weed. Vi har tjent 228.000 på den der. De skal så lige ind på banken, ikke også? Okay, de står på banken. Vi har 250.000 stående på banken lige nu. Jeg er ikke sikker på, at weed er den bedste business. Det var jeg bare at sige. Det kan godt være... Ja, han ringer nu. Thank you. Okay, så de går ind på kontoen nu. Og nu kan vi købe penge, biler fra et eller andet sted. Men jeg tror ikke, weed er den rigtige forretning for os. Det må bare sige. Der må være en federe forretning til en, der er solo. Hvordan gør jeg det? Jeg skulle ikke have startet en motorcykelklub. Jeg er jo kun mig, mand.